startede med at sige noget om, at det skulle være noget, du havde lige efter nogle sponsorpenge. Jeg kan godt høre, at jeg måske har sovet i timer også. Det var måske noget, der kunne have været hentet her. Altså med 60 gange. Altså. Men det er nu. Og jeg synes, det var en fin indledning, og det hjælper mig meget, fordi jeg behøver ikke at gøre mange af de argumenter, som jeg ville have kommet med her, omkring hvorfor vi skal det her, fordi den er forklaret rigtig, rigtig fint. Men jeg vil sige, at så vidt vides, så er Danmark den første land, som har altså rigtig forsøgt at koble den her miljø- og klima-dagsorden, og der er masser af interesse for det, vi er kommet med. Jeg er lige landet fra New York for, nu er det halvanden time siden, hvor jeg har præsenteret i går derovre, og rent faktisk det ender med, at vores rapport, selvom vi er på anden tryk nu på engelsk, så ender det med, at den bliver oversat til kinesisk nu, og der bliver flere eksemplarer på kinesisk end dansk og engelsk til sammen. Så der er rigtig, rigtig meget interesse i det her. Og jeg tror, jeg var arbejdsløs til den 28. september, men sådan gik det altså ikke. Men okay, du har været inde omkring de problemer, der er med olie, og at vi løber tør for det. Jeg tør godt sige, at vi løber tør for det på samme grund, du gjorde. Det er altså, at lige nu bruger vi hvert år på den her planet, vi brænder lige så meget fossil brændsel, som det tog naturen 1 million år at opbygge. Og du kan altså ikke, det er et lån ressourcer på subprime betingelser. Jeg tror ikke, jeg behøver at fortælle jer, hvad der sker med subprime lån. Så altså før eller siden skal det her betales tilbage. Ingen tvivl om det. Men indtil det sker, det er det samme billede, du viser, hvor det er de kendte, de der produktionsenheder, der er i gang på vejen nedad. Og hvis vi i 2030 skal være lige så afhængige af olie som et globalt samfund, som vi er i dag, så betyder det, at over halvdelen af den olie, vi har behov for, det skal komme fra kilder, som enten ikke er kendt eller ikke er opdyrket endnu. Det kan man sagtens gøre. Der er den olie derude, men problemet er, at det er også et udbud- og efterspørgselsproblem. Stilling, man kan se, det er et gammelt billede der fra 2008, og man vil sige, jamen vi har det vi skal her i 2010. Ja, vi producerer, vi ligger på en knivsæg mellem vores produktion og vores behov, og vi har hjulpet til i forhold til, at vi ikke har fået kæmpe høje priser ud af det her af den økonomiske krise, men det er ikke sikkert, at den vil blive ved. Så vi regner med, at vi vil have meget fluktuerende priser, og vi vil have stigende priser over tid, og så er det problem, at olie og gas er koncentreret på få hænder. Så der er mange gode grunde til at gå i gang med det her, men vi hedder jo Klimakommissionen, men vores kommissorium sagde, at vi skulle gøre Danmark fri af fossile brændsler. Men det er næsten det samme, fordi så meget af vores udledning i 2008 egentlig stammede fra, at vi brændte fossile brændsler. Og det her vil være den der EU 80% reduktion. Vi kommer meget, meget tæt på ved at komme af med vores fossile brændsler her. I øvrigt, jeg hørte også godt, du gjorde det, men tag om fossilfri Danmark. Jeg skylder den geolog, vi havde i kommissionen, at sige, han synes, det vil være forfærdeligt, hvis Danmark bliver fossilfri. Det er altså, vi skal være fri for fossile brændsler. Men, okay. Så vi i vores arbejde havde 2 ligestillede mål. Den ene var, at vi vil sige, at vi vil være uafhængige af olie, kul og gas, og den anden var, at vi skulle altså nedsætte vores reduktioner. Vi valgte at definere det der med at være uafhængige, som at vi slet ikke ville bruge det. Og der er rigtig mange mennesker, der er kommet til mig og sagt, jamen er det nødvendigt at blive med det hele? Altså, jeg drikker alkohol, men jeg er ikke afhængig af det. Kan vi ikke have lidt endnu? Jamen, det er rigtigt nok, at man kan drikke alkohol og ikke være afhængig af det. Men hvis man planlægger sin kalorieindtag efter, at man skal have den alkohol, så er man afhængig af det. Og det gjorde, at for os var vi nødt til at sige 100% uafhængige. Eller 100% fri for det her. Og man kan høre, at regeringen nu siger, sikkert meget fornuftigt, at okay, vi går i den retning, men altså hvis i 2030 eller 2040 eller hvad ved jeg, CCS viser sig at være økonomisk rentabel, så kan det godt være, at vi strækker det lidt længere. Altså de åbner mange døre derude, det synes jeg er helt fint, og det er faktisk også lige det, vi foreslår. Alle vores
ikke at vi skal bruge CCS eller noget, men alle vores forslag og vores anbefalinger de er beregnet på, at de skal gå i gang nu her inden for de næste 10-15 år, og de skal sætte scenen, og man har ikke købt noget i sækken ved at sætte de her ting i gang, som vi har sagt, fordi altså, det er robust over for alle de forskellige scenarier, som vi arbejder med. Så det vigtige er at få det her i gang. Jeg vil gerne fortælle lidt om de principper, vi brugte. Jeg tror, mange har fokuseret på at kigge på anbefalinger, så jeg vil hellere fortælle lidt, hvordan vi kom frem til det. Det første var, at væksten skal bevares. Det var en del af vores kommissorium, hvor man kunne sagtens være fri for fossile brændsler. Måske ikke i morgen, men i hvert fald i overmorgen, hvis vi sætter en hel masse meget stram regler ned, eller forbud, men det ville altså ødelægge fuldstændig vores økonomi, og det var altså ikke en del af jobbet. Og mange kommer til os, mange af de grønne organisationer, og siger, vi skal sige til folk, at vi ikke må bruge så meget, og det hele er forkert, og ikke vores økonomiske basis er forkert, osv. Jamen altså, vores kommissorium sagde, at man tager udgangspunkt i, at vi har fortsat vækst, og vi skal ikke gøre noget, der kan ændre på det, og vi har brugt af Finansministeriets vækstprognoser, som er på 1,7%, hvilket jeg synes er rimelig højt, men altså heller det, at vi tager diskussionen bagefter med Finansministeriet, hvorfor vi ikke synes, deres tal er rigtigt. Danmark er ikke en ø, det er det vel måske mange øer, men altså det er virkelig her i den her sammenhæng, fordi to ting. Den ene er, energi er faktisk en handelsvare, og vi køber og sælger hele tiden. Og vi køber og sælger også, eller vi køber i hvert fald A-kraft, selvom der er en fremtrædende ASF, der har forsøgt at overbevise mig om at spære i lukket for slutning hver gang men vi får altså også en atomkraft. Det andet er, at det er selvfølgelig, hvad det vil koste Danmark at være fossilfri i energiforsyningen, er ikke uafhængig af, hvad omverdenen gør. Hvis omverdenen er meget ambitiøse klimamæssigt og går efter en 400 eller en rigtig god klima, det har været meget vigtigt for os, og vi har faktisk i vores økonomiske analyser har vi haft to referencer. Den ene, hvor omverdenen er ambitiøse, og den anden, hvor den ikke er ambitiøse. Sandheden ligger vel et sted imellem den der 450 ppm scenarie, som vi har som vores ambitiøse, og at man slet ikke gør noget som helst som vores uambitiøse. Men på den her måde har vi fået det vindue inden for hvilket rammerne for ekstremerne for hvor det kunne ligge. Okay, uafhængighed skal opnås med største mulige samfundsøkonomisk effektivitet. Det skal selvfølgelig være så billigt som muligt, når vi gør det her. Og den er meget, meget, meget vigtig. Jeg kommer tilbage til det bare et par minutter. Vi synes altså, så vidt muligt, skal vi bruge markedsmekanismer og ikke planøkonomiske redskaber for at nå det her mål. Og det betyder, at vi skal ikke sidde her og prøve at udpege vinderteknologier. Altså der er allerede en, der er kommet til mig i dag og sagt, at vores sol, altså jeg tror, at vores sol bliver til noget i fremtiden. Ja, det kan godt være, det gør. Det bliver det. Og den mulighed er der, men lige nu er det ikke den, der er den mest økonomisk rentabel. Og der er altså, vi er åbne for, at den kan være der, men vi skal lade markedet finde de rigtige mekanismer. Eller de rigtige teknologier. Hvorfor jeg får det dårligt hver gang jeg hører i EU, hvor man taler om, nu skal vi nedsætte et udvalg for at nå frem til den rigtige mix. Hvad er den rigtige energimix i 2050? Jamen ingen ved, hvad den rigtige mix er i 2050. Og helt ærligt, det er meget sandsynligt, at den rigtige mix er forskellig fra land til land, så man spiller bare tid med at sidde i EU og diskutere, hvad den rigtige energimix er i 2050. Det andet er, at hvis du vil bruge markedsmekanismer til at prøve at fremme den her omgang, den her omstilling, så skal du altså også give markedet nogle rammer at arbejde indenfor. Du skal give dem nogle signaler i markedet, der kan få det, du vil igennem. For eksempel, hvis du gerne vil have at få vælge fossile brændsler fra, så skal det koste mere.
Det har ikke noget at gøre med, at vi har et CO2-system nede i EU, og altså det er kun det ikke kvotebelagt sektor, som skal altså have som skal betale mere for fossilt brændstof. Nej, det der kvotehalløj dernede har intet at gøre med at få folk til at vælge fossilt brændstof fra, fordi i princippet kunne du bruge CCS og køre bare løs på de der fossile brændstof. Hvis man vil have, at man skal vælge fossilt brændstof fra, så skal det koste mere. Og det er derfor, en af vores hovedanbefalinger egentlig handler om, at der skal være en afgift på fossile brændstof. Men bemærk, at vi siger, at den afgift skal starte lav, og det skal være stigende. Man skal vide, at den er stigende. Den skal have den største effekt på mellem- og lang sigt, fordi den skal forhindre noget energiinfrastruktur, som vi har, og infrastruktur i energisystemet er meget langt levende, altså har meget lang levetid. Det skulle forhindre, at når den infrastruktur, vi har i dag, er aftjent, at vi ikke geninvesterer i infrastruktur til fossile brændsler. Der har også været råben omkring den afgift, og den vil sende jobs til udlandet, og jeg ved ikke hvad. Jeg vil lige understrege her, at over 80% af de virksomheder, vi har i Danmark, har energiomkostninger, der ligger under 4% af deres totale omkostninger. Det bliver altså ikke de virksomheder, der flytter af den grund. Der er nogen, og vi peger på dem, der er nogle sektorer og nogle virksomheder, som har en meget høj energiforbrug, og de vil blive ramt. Og vi peger også på nogle mekanismer, at man kunne anvende for at sørge for at få den provenu tilbage til dem. Så altså, det er ikke sådan, at vi er helt så dumt og blåøjet, som nogen gør os til i det her. Biomasse. Du var også inde på biomasse, Torben. Altså, den giver masser af muligheder i den forstand, at vi kender den. Den fungerer ligesom kul egentlig. Man kan opbevare den, og så kan man altså bruge den, når man har behov for det. Det gør os glade, fordi vi kan lagre den. Men det giver også udfordringer, netop som du sagde, fordi for sol og for vind og for bølger og for tidevand, i princippet så er der langt mere energi derude, end hele verdens samfund har behov for. Biomasse kan ikke dække verdens behov, og det kan heller ikke dække Danmarks behov. Hvis vi skal bruge vores eget biomasse, så skal vi altså have højst 50% af vores energiforsyning kunne komme derfra. Derfor har vi, foruden at have de her to referencer heroppe, om hvad omverdenen gør, så har vi to fremtidsbilleder omkring biomasse. Den ene er, at vi siger, okay, det er kun prisudvikling, der styrer, hvor meget biomasse kommer ind i vores fremtidige system. Men så tænkte vi, det ved vi ikke, hvordan den vil lande, og det vil måske være lidt synd, hvis efter 2,5 års arbejde, vi kommer til politikere og siger, ja, I kan sagtens være fri for import af olie, men så skal I altså begynde at importere biomasse. Så vi lavede en anden fremtidsbillede, hvor vi sagde, okay, vi vil begrænse den mængde biomasse, der kan indgå i det her, til den mængde, som vi tror, som Danmark selv kan producere. Det viste sig, at vi behøvede faktisk ikke at være så bekymrede, fordi i hvert fald, hvis verden følger en ambitiøse klimamålsætning, og det er der noget, der tyder på, at man er ved at gøre det. Altså, vi tror her i Danmark, at vi er klassens klogest på området her, men altså, der er en lov i England, der siger, at de vil reducere deres drivhusgasemissioner med 80% til 2050. Og der er flere lande omkring os, der vil være CO2-neutral til 2050 osv. Men hvis verden er ambitiøse, så var der altså ikke helt stor forskel i, hvor meget biomasse kom ind i vores system i 2050, fordi prisen på biomasse kommer til at stige så meget, som det gør.